Ændring i forbruget har altså nogle vigtige samfundsøkonomiske konsekvenser, i det efterspørgselsmængden påvirker BNP, beskæftigelsen og betalingsbalancen. På følgerne af en stigning i eksporten vil der selvfølgelig også her ske en stigning i BNP'en. Betalingsbalancen bliver imidlertid ved denne efterspørgselsændring forbedret. Den øgede eksport øger godt nok importen, i det der anvendes en del af udenlandske råvarer i produktionen af de danske eksportvarer. Men salget af eksportvarer giver i sig selv nogle valutaindtægter, der langt opvejer de øgede importudgifter, så betalingsbalancen bliver altså forbedret. Hvis for eksempel staten bygger en ny motorvej, vil det er en stigning i den offentlige investeringer. Og med det øges produktionen i Danmark, og det vil skabe en del nye arbejdspladser i den tid, det tager. For nogle af pengene de bliver så brugt på at importere nogle varer, der hvor importen vil stige. Og hvis der kommer nogle ændringer, vil det så alt afhængig af, hvilke ændringer der er, komme til at ramme beskæftigelsen, så den bliver positivt eller negativt, derfor det vil sige forbedres eller forværres. Lad os tage udgangspunkt i en stigende efterspørgsel. Denne gang betragter vi en stigning i de private investeringer, men vi kunne lige så godt have betragtet det som et øget forbrug eller en stigning i eksporten. Hovedsagen er, at det drejer sig om en efterspørgselsstigning. Den øgede efterspørgsel får umiddelbart den virkning, at den indenlandske produktion stiger. Den øgede produktion af investeringsvarer øger altså samfundets indkomst med et beløb, der svarer til stigningen i efterspørgsel. Sagt med andre ord, efterspørgselen skaber produktion, som skaber indkomst, og det vil så mene, at forbruget stiger. Og ud fra forbruget så stiger importen også, og så stiger efterspørgselen jo igen. Og så stiger produktionen, og så kommer der noget beskæftigelse, der stiger, og så kan køre det videre som ringe i vandet.